Kytodang, du var på banen i går. Hvordan gik det? Det gik sådan set meget godt. I hvert fald med hensyn til det plan, vi har lagt fra dagen før, hvor vi har planlagt at lægge vores taktik, at det gælder om at komme i finalen. Og det gik jo sådan set rimelig godt i første runde, hvor selvom jeg lavede nogle fejl, så ligger jeg stadigvæk helt op på toppen på første runde. Og så kommer i anden runde, så har dommerne snakket om min fejl, som vi ikke har set, og så straffer de den i den runde. Det er sådan lidt mærkeligt, men altså, det sker sådan. Og så gælder det om at komme finalen, og det er der, vi fyrer den af. Og det gjorde vi også. Og resultatet blev så, der var kun 400 dele af et point mellem førsteplads og andenplads. Men her har de altså også glemt en stor fejl fra koreaner, som har faktisk lavet en 0,5 fejl, som det ikke set. Hvad for en runde skal de så straffe ham på? Nej, men jeg er tilfreds med resultatet. Så det er fint nok at sætte et punktum på den her kategori som Master 1. For næste år så rykker jeg op på Master 2. Og hvad skal der så ske? Ja, de får jo selvfølgelig helt en bred side, som det plejer at være. Men vi får se. Og i hvert fald mange gange tillykke med resultatet dog. Tak skal du have.